så har jeg været et smut ude for at hente Christian Frost, og egentlig ville jeg have bedt ham om at tippe til et lille kaffested herude på, ja, hvad hedder den ø, vi er på, Frost? Ja, det er jo sådan, vi er på kanten af Amager jo. Ja. Altså, vi er sådan, Amager inden det begynder at blive Amager. Ja. Vi er på Holmen, kan jeg lade Holmen, det, ja, det er rigtigt. Det lyder lidt mere fint. Og så tænkte jeg, i stedet for at du skulle tippe mig til noget, så kommer jeg i tanke om, at herude, det hedder vist Lynetten herude omkring, gør det ikke det? Jo, Margretheholm Havn, ikke, hedder den her nede forinde. Ja. Der er flere forskellige. Vi kan godt lide lystbåd her. Ja, lystbåd kan I godt lide, men jeg ved jo, at der ligger jo også nogle vindmøller, når man drejer. Jeg kan sgu ikke, er det her? Nej, det er vist lidt længere fremme, man kan svinge ind til højre, der hvor der står rensningsanlæg Lynetten. Ja, men de ligger her, når vejen ikke går længere, ja, og vi stopper. Ja. Det håber jeg, du gør, for ellers så kører vi jo i vand. Ja. Men hvis du stopper, inden vi kører i vandet, så kan vi se vindmøllerne. Ja, så kan vi, hvis du giver den rigtig med gas, så kan vi se fundamentet på vindmøllerne, ja, når vi engang tager stille. Jeg tror ikke, det ville blive populært. Det ville i hvert fald blive mindre... Det er også synd, når du lige fået en ny bil, ikke? Jo, præcis. Fint Volkswagen. Ja. Gammel bil Bobble. Jeg har nemlig taget min Café Togo med. Jeg ved, der ligger også lidt caféer herude, blandt andet i klatrecentret. Ja, der ligger halvandet, ikke? Men ja, jeg ved ikke, om det er åbent på den her tid over. Nej, det er vist også blevet slidt. Er det ikke det? Ja, det er over. Det er lang tid siden, jeg selv har været der. Det var dengang, du var ung. Nej, det var i sommer. Nå, var det? Ja, potato, potato. I hvert fald, Frost, så skal det jo ikke kun handle, det skal handle om et kaffetip. Altså, tag herud på det øde BRV-område, parker bilen og kig ud over vandet. Og så tænker jeg, nu slår jeg to fluer med et smæk, for du har jo gjort dig i skrivelser omkring automobiler i, om ikke en menneskealder, så i hvert fald en konfirmationsalder. Det tror jeg, det hedder. Ja. Og så lige pludselig, så er du sgu også blevet forfatter, og det er der jo mange, der drømmer om at være. Jeg vil sgu også gerne udgive en fiktionsbog af en art, men det er jo ikke noget, man sådan bare lige gør. Og gud hjælp mig, om du ikke fik kontrakt, og den blev udgivet, og du fik høstet anerkendelser. Gode og mindre gode. Gode anmeldelser. Det, ja, var der. Jeg fik en dårlig, men det var så dårligt, det var sjovt. Nå, jamen, så det var fint nok. Synes, hvis man skal have en dårlig, så skal den være... Nærmest perfekt. Det skal også være, det værd, ikke? Ja. Ja, ej, det var fint. Jeg var faktisk meget glad for den, fordi den er gennemført. Havlet hele den der genre ned. Men alle de andre var jo glade. Politik var glade. Og Berlingske, ja, og Jyllandsposten og hvad det hedder. Så det var skønt. Og nu har jeg jo så... Nu er toren jo ankommet. Ja. Du har... endnu mere sex, endnu mere vold og endnu flere mor. Og endnu flere sider, eller? Ja, den er 687 sider, så det er en ordentlig opdrag. Det har ikke noget med Scientology at gøre, når du laver sidster. Nej, det handler om terrorisme, og det handler om gamle nazister og nye nazister. Og der faktisk starter med et terrorangreb i Københavns Lufthavn, der åbenbart er så realistisk skildret, at den allerede er blevet forbudt i lufthavnen. Den må simpelthen ikke sælges ud hos W.H. Smith. Er det rigtigt? Så jeg er jo censureret kunstner, og det er jo... så kan man næsten ikke som forfatter ønske sig større lykke. Det, altså, du står og ånder Salman Rushdie lige i nakken. Jeg har fået en Castro-fatva. Det kan man godt kalde det. Jamen, jeg må sige, jeg er dybt imponeret over dels, hvor hurtigt du har produceret dem. Jeg føler mig stadigvæk snydt over, at jeg ikke har fået et anmeldereksemplar. Det skal vi nok lige få ordnet. Ja, og så kan du sige, at du kan købe den. Ja, men du fik fin omtale på mit site, og det må gå OP lige op som minimum. Ja, ej, den skal du også have. Ja. Så den skal jeg nok finde til dig. Den finder vi til dig. Og nu, det kan man jo så ikke lige se på kameraet, men nu nærmer vi os det her hemmelige sted, som jeg er så fascineret af. Vi har ligefrem nogle virkelig store vindmøller, og hvis man er lidt nørdet, så kan man rent faktisk fiske herude. Det skulle være glimrende fiskevand, fordi sejlranden gør, at der er rigtig dybt her. Ja. Men nu skal det ikke kun handle om, hvad du har skrevet. Det er også, altså vi vil sige, hvis man nu sidder i København, ja, og gerne vil være helt alene, Så er det her sted. Jamen, jeg er helt enig, og det er det, jeg synes, der er så fascinerende ved det her sted. Det er øde, og der er også, altså med lidt god vilje, kan man godt sige, nu kommer der en ordentlig lastbil, den kan vi lige få med, hvis vi gør sådan her. Der er sådan lidt Olsenbanden over det, ikke? Jo. Men det er et fint sted, det er, fordi man er fuldstændig... Hvis man ikke gider tage på Saltholm, for det vil sige, det er jo ellers også et sted, hvis du gerne vil være helt alene i hele verden, så er Saltholm jo ret perfekt. Der ved jeg sgu ikke, om jeg har været. Er det noget, du kan anbefale til derude? Ja, men man skal have sin egen båd, og man skal lige vide, hvordan den skal skæres, fordi sejlranden på Saltholm, det er altså... Og sejle ind til der, specielt med en gyllebåd, vil jeg sige, det er ikke for børn, fordi der skal man altså følge de der... Man skal vide, hvordan man skal ligge på de der bøjer. Ja. Ellers så går man på grund og ind
en ulempe ved at være et sted, hvor der ikke er nogen, det er jo, der er heller ikke nogen til at hjælpe dig. Nej. Så der kan du komme til at sidde. Jeg har prøvet at sidde derude i et døgn og vente på, at nogen kunne. Er det rigtigt? Jamen, du er også en af de få, der nægter at have mobiltelefon, ikke? Så du har en bådfax med, når du er ude. Åh, men altså, der tog vi den bare uden alt det der pjat, ikke? Mm. Det var så måske ikke verdens bedste idé. Nej. Men så havde man tid til at sidde og filosofere. Ja. Og det er jo også godt nok sådan set. Og nu er vi faktisk herude, og vi er ikke helt alene. Der står to unge svende her på, ja, hvad skal vi gætte på, en 10-11 år fisker, der er kommet godt med tang på, og så har de måske en, ja, en morfar med eller noget. Som og går med vind, ja, har de også, men det har man stort altid her. Ja, og så skal det faktisk lyde, at ja, der er lidt bumlet, det skal jeg beklage, men kaffekoppen, den har jeg med herud. Men Frost, du har jo også været så elskværdig at tage noget med. Skal vi se, solen kommer derfra, så hvis jeg lige parkerer mig sådan her, så er der snakkestunden her. Sådan der. Se, hvor fint, ikke? Ja, det er. Og der kommer en skibakke derovre. Det er rigtigt oven på forbrændingen. Jeg kommer til at se bo ved siden af en skibakke. Det har du altid ønsket dig, Mia. Det havde, jo, men det var sådan en af de der ting, som man tænker, det bliver nok lidt svært i København. Men det, men det. Det kan jeg altså lade sig gøre. Ja, det er Bjarke Engels. Jeg har havnen, jeg har en gårdbane, og jeg har en skibakke i 2017. Og så har du en nyhed. Ja. Skal vi se, ja, den er med der. En Rolex-bog. Ja. Ja, og det er jo en bog til alle mænd. Ja. Den skal de have i julegave af deres kvinder her til jul, fordi alle mænd har jo fortjent en Rolex. Ja, men jeg har bemærket, og som jeg husker, du går ikke alverden op i eller med ure. Nå, men jeg har altid sådan haft en lille svaghed for det. Ja. Men ikke sådan på det der helt religiøse plan. Og Nå. Det er egentlig også det, som afspejler sig i bogen, at vi har ikke skrevet den til sådan folk, der er horologiske specialister. Fordi der findes masser af de her nørdbøger, men der findes ikke særlig mange bøger, som om Rolex, hvis der overhovedet findes nogen, som er sådan en, hvor du bliver præsenteret for, hvad det er for noget, og de forskellige modeller, men på en uden, altså vi går ikke ned i at skille det ad, det er på brugerniveau. Okay, så det er ikke et tandhjul og... Nej, vi er begejstrede over alle de her forskellige modeller og deres forskellige funktioner og historien og alt det, der ligger. Særlig historien, synes jeg, er noget af det, der kendetegner Rolex. Ja, jamen de har jo opfundet sådan nogle ting. Jo, de, altså, de er jo ikoniske. Den her for eksempel, det er jo det første vandtætte ur, ja. Ambontur, og det var så nyt og chokerende et koncept, at man ikke kunne forklare det til folk, så derfor så fik de nogle søde unge damer, der sad med hånden i et lille guldfiskebassin i udstillingsvinduerne i forretningen i Genève, for at vise, at det her Rolex, det kunne altså rent faktisk klare sig under vandet. Og var der ikke også noget, der var østers i nogle af dem, fordi østers, det var lige så tæt som en... Nå ja, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg ved, der var guldfisk i dem i hvert fald, ja. Og det brugte de også i deres reklamer. Og sådan har de jo haft alle de her forskellige modeller. Submariner er jo sådan en klassiker, som alle kender. Ikke? Daytona i platin, som koster 500.000, og sådan kan man jo blive ved. Og GMT Masteren, som jeg selv har købt. Fordi det var jo faktisk også hele ideen ved det her, var jo, at så havde jeg en undskyldning for selv at købe en Rolex. Så nu har du købt dig? Nu har jeg købt en gammel GMT, som var den model, jeg gerne ville have. Så, efter mange års overvejelser, vil jeg sige. Og, som min, hvad hedder det, jo. Og hele ideen er jo, hvis vi har jo også argumentet for, hvordan man som mand får overbevist sin kone eller kæreste om, at man godt må gå og købe Rolex. Altså, der skal vi lige have en ting på plads. Man skal ikke overbevise sin kone til at få lov til noget. Nej, det er der jo nogle mænd, der skal. Der er nogle mænd, der er den der kedelige situation, hvor det alting er en forhandling. Og der skal man jo bruge det samme argument, som jeg har brugt. Nu kan man sige, nu bor jeg alene, så jeg kan gøre, som jeg har lyst til. Du blev skilt for at få dig et Rolex-ur. Ja, men den kørte den der midtvejskrise. Ja. Det er jo, jeg har jo købt min gamle GMT, som jo ikke er, det er jo ikke noget med guld eller noget som helst. Det er bare et dejligt ur, som er rart at gå med, og som fungerer, og som har en lækker fornemmelse. Skal vi have det op foran kameraet? Ja, det er også det. Det har alle jo. Ja, det er alle set, men, det, gang, men har jeg ikke ret i, efter du har fået det på, det vokser på dig? Altså, man er ikke meget for at tage det af, man må også godt sove med det, og man skal hele tiden lige ryste og se, om det er der. Ja, men det er sådan en hyggelig ting. Mm. Vi kan jo godt, ja, som mænd er vi jo glade for mekanik i den her computerstyrede verden, fordi ja. og i modsætning til kvinder og computer, så ved vi jo godt, at når der går noget galt med mekanik, så kan vi skifte en eller anden DNO, ja. Så virker det igen. Og så får vi aldrig det problem, så får vi måske nogle andre problemer. Mm. Men med computer løser du altid kun problemer midlertidigt. Lidt ligesom med kvinder. Ja. Det som de har lovet, at det snakker vi aldrig mere om, det kommer jo tilbage på et eller andet tidspunkt, det ved vi godt. Ja. Så vi kan godt, som mænd kan vi godt lide mekanik,
og vi har fortjent at have noget mekanik. Men så vil jeg også sige, der, altså, jeg har jo købt det her, og ideen er, at når jeg ikke er her mere, så skal min søn have det, og så når han kigger på det, så går jeg ud fra, at han tænker på sin far. Og det synes jeg er også en meget smuk ting ved et ur. Ikke? Og det er jo også et argument, som der findes jo ikke kvinder, som er så har så kolde hjerter, de vil skyde den idé ned, nej, hvis du er mand. Det er svært at give en kummefryser videre til sin søn, ikke? Jo, hvis de gør, så synes jeg, man skal finde sig en ny kvinde. Og så i den transformationsfase mellem de her to kvinder, kan man lige købe sig en Rolex, fordi så har man fået det. Præcis, og så skal hun heller ikke bestemme størrelse og farve. du har skrevet bogen med... Med min gode ven, Jens Høj, som jo er mere, var mere Rolex-interesseret, end jeg var lige, da vi startede. Ja. Egentlig ville vi gerne skrive en bog om uger generelt. Og, og det var så Jens, som sagde, hvad der vi laver en om, simpelthen en om Rolex. Fordi Rolex er på en eller anden måde jo det ur, som folk nævner. Hvis man går ud og spørger folk, om de kan nævne et dyrt ur for Schweiz, så vil 9 ud af 10 sige Rolex. Og i virkeligheden er det jo, det sjove er jo så, det viser sig over, at det er jo faktisk ikke særlig dyrt. Altså, det er jo ikke noget problem at finde et ur, der er dyrere end Rolex. Altså, det er nærmest, vi er nærmest lidt nede i noget Audi topmodel Volkswagen sådan i det her key, ikke? Jo, der er jo nogen, der siger, at onde tunger vil mene en Submariner. Det er jo blevet konfirmationsuren, ikke? Og det synes jeg sgu... Men det har det jo også været. Altså, min far har et Submariner, fortalte han mig lige pludselig. Det var jeg slet ikke klar over. Og det købte han, da han fik sin... første løn, indtil sin lærerplads. Det kostede 4.000 kroner, hvilket selvfølgelig var mange penge, men alligevel ikke så meget, som det er i dag. Nej. Og det er jo det, der også er ved det, at de holder jo de der uger. De holder jo deres værdi. Så ud og køber for 40.000 kroner for et Rolex, så kan du sælge det dagen efter, eller året efter, eller 10 år efter, for det samme eller mere, som du har givet for det. Jeg er helt enig. I modsætning til, når vi køber... en MacBook, eller... Ja, den er jo ingenting mere. Nej. Eller en bil, eller en køleskab, eller et stævelæg, eller hvad som helst. Det er en af de få ting, der er, som er sådan en ting. En Rolex har altid sin værdi. Og jeg vil sige, som kvinde, hvis du... Nu giver bliver enig med, at din mand han kommer og køber det her Rolex. Så synes jeg også, man skal udnytte det til at sige, så er der nogle ting, jeg gerne vil opnå. Ja. Og det skal ikke være bare ryddet op i garagen. Nej. Det skal være en eller anden ting, som betyder noget i livet. At sige, hvis vi... Det er det, vi arbejder hen imod. Hvis det så ikke lykkes, så kan du jo som kvinde sige, så må du bare sælge det der Rolex. Fordi en mand vil gøre meget, men han sælger fandme ikke sit Rolex. Ikke når han først har fået det på. Nej, det gør han ikke. Så tager han hellere en ekstra rute med aviser, ikke? Ja, præcis. Og det er jo sådan en meget sjov ting ved det, at det bliver noget meget, som du også siger, det vokser på det, det bliver noget meget personligt, det bliver lidt en del af det. Og jeg bruger det jo aldrig til at se, hvad klokken er. Nej, der kigger du vel over på din mikroovn. Jeg bruger faktisk de to tidszoner, og det er meget sjovt. Det er jo også en ting, vi har gået igennem i bogen. Det er jo alle de her forskellige funktioner, fordi stort set alle Rolex-modellerne har jo en. Der, de er jo kommet til verden af en eller anden grund. Et toolwatch, ikke? Noget, man skal bruge, som har en funktion, være så dykning eller antimagnetisme eller... Hvad det nu kan være, ikke? Og GMT'en kom jo, fordi man gerne ville have, altså man havde brug for de her jetpiloter, der fløj over Atlanten non-stop. De havde brug for at skifte med, altså kunne se to tidszoner samtidig. Ja, jeg synes, det havde man ikke blev helt forvirret i hovedet. Ja, og det havde man ikke haft brug for før, for der landede man, og så stillede man klokken til, hvad det nu var. Så det var egentlig der, den startede. Og så kan jeg kan godt lide det. Jeg har jo tilbragt rigtig meget af mit liv, synes jeg, i et fly på vej et eller andet sted hen. Ja, du har jo tidligere steward. Nej, du har rejst meget. Som steward. Jeg har rejst rigtig meget, og det har været skønt, og derfor så kender jeg godt den der med at skulle stille uret, inden din iPhone begynder at gøre det for dig. Ja. Og så kan jeg godt lide, det er sådan en del af det, så kan jeg godt lide, at Fidel Castro og Che Guevara, de havde, og de gik også med GMT Master. Så det er sådan den indre revolutionsanarkist, også lige får et lille vip med kasketten der. Mm-hmm. Så der er jo et ur, der passer til os alle sammen. Nogle skal have sådan et med guld, andre skal have en gammel som her, nogle skal have en lyser med. Men der er ligesom, når du, så vi går dem jo igennem, og så finder man jo det. Ligesom i Harry Potter, du ved. Ja. Uret finder dig, eller du finder uret, ikke? Bogen er ude nu, og Frost... Hvad kan den erhverves for? Hvad koster sådan en? 399 kroner. 399 kroner. 200 tunge sider i god kvalitet papir. Ja. Det blev faktisk langt, men bogen er endnu længere. Så et oplagt sted at tage hen med Frost bog, en kørekop, og det bliver nok uden dig, Frost. Men tag herud, sid ved vindmøllerne, kig ud, drik din kaffe, læs i en bog, kom lidt ud af byen og have det fornemt. Frost, tak for introduktionen, og rigtig meget held og lykke med salget. Tak skal du have.